Multitech har 40-50 lærlinge, og nu skal I møde en af dem. Daniel, du har været lærling her i Multitech i rigtig lang tid. Hvordan startede det med, at du fik læreplads? Jamen, det startede med, at jeg søgte i Slagelse til at starte med. Og det lykkedes mig ikke at finde en læreplads. Og så blev jeg ved med at søge, og så tænkte jeg, at jeg må tænke uden bys. Altså uden for min egen by, hvor jeg kommer fra. Så jeg søgte i Sorø, og så snakkede jeg med Tobias derinde, som er overmontør her i Sorø. Og så lykkedes det mig at få en læreplads, hvis jeg var villig til at gå på skolen nede ved Nykøbing Falster. Og det takker jeg tak til, og så startede jeg i lære i 2019. Hvor boede du på det tidspunkt? Der boede jeg hjemme sammen med forældre. I var i en by i Slagelse, og så var du frisk at tage til Nykøbing Falster, bare for at få en læreplads? Ja, det er man. Hvis man gerne vil det, og ja, hvis man brænder for det, så må man give lidt. Altså, sådan er det med alt, tænker jeg. Og det er jo lige præcis firmaets ånd, at det skal være unge mennesker, der vil noget og yde service. Ja. Du har lige været i Kalundborg. Hvad har du lavet der? Der har jeg været på Absalonskolen. En ny skole, der lige er blevet bygget for universitetsstuderende, hvor vi har sat nogle stikkontakter op på nogle borde, hvor de laver nogle forsøg derinde. Så. Hvordan er uddannelsen som lærlinge, som elektrikerlærling? Den er rigtig, rigtig god. Jeg er super glad for at komme ned på Nykøbing Falster. Der er virkelig et tjek på det. Nogle gode lærere og gode omgivelser. Hvordan er forløbet? Jamen, det er meget teknisk. Altså, jeg blev lidt overrasket over, da jeg startede som elektriker, hvor teknisk den egentlig var. Men når man sådan ligesom kommer i gang, så bliver det bedre og bedre. Det er ligesom, man kan heller ikke starte med at gange, hvis du ikke kan tælle til 10. Altså, så det kom hen ad vejen, og så synes jeg, det egentlig er fint. Og der så er der også lidt praktisk i det, hvor du også kan komme hen i standen. Og så prøve din teori af, kan man sige. Så det synes jeg er super fedt. Der er jo mange, som hader at gå i skole og ikke er god til matematik og ikke er god til dansk. Og så når man først kommer i lære og finder ud af, jamen det er jo faktisk meget hyggeligt at kunne. Ja, altså jeg var ikke specielt teknisk i skolen, men er så blevet nødt til det, kan man sige. Så jeg har bare fundet interesse inden for det, og så tvunget mig selv til at blive interesseret inden for det, hvis man kan sige på den måde. Fordi at det ville være meget lang tid at være i lære, hvis det var, at jeg allerede synes, det var surt fra starten. Der skal være fest for lærlingene. Har du været til fest før? Ja, det har jeg. Jeg har været til de lærlingarrangementer, vi har. Og det er super fedt. Hvem er med der af fag? Det sidste var der nogle fra Hørekram, som er faktisk, det er så ikke noget med nogle erhvervsfag, men... Det er elever, kontorelever, ikke? Og chaufførelever. Jo, ja. Og så havde vi nogle tømrere med over for Kop Sorø af, og nogle enkelte murer, og nogle frisører også. Så det var super hyggeligt. Hvad med sygeplejeelever? Er det ikke håndværksfag? Jo, det er det. Men de var ikke med, nej. De var ikke med til... Hvordan gik den sidste fest, I havde? Den foregåede på den måde, at vi var ude at spille noget fodbold og lavede nogle forskellige udfordringer og sådan nogle ting der, og skulle egentlig bare bringe sammen på tværs af de forskellige virksomheder. Så det var super fedt. Men det er vel også meget godt, fordi I er de første, der kommer på byggepladsen og skal sætte måler eller strømapparater op. Strømstationer, og så møder I tømmer og murer og snedker og alle håndværkerne efterhånden. Ja, det er super hyggeligt og super fedt. Også fordi, at hvis man føler sig mere udrustet, hvis det er, at du... Altså, nu er jeg ikke ved at uddanne mig som tømmer, men det er meget godt at vide, hvad en gipsplade er, eller altså vide, hvad forskalning er, og så videre, ikke? Så man ved en lille smule, fordi... Ja. Det er vel også lidt hyggeligt, hvis det er, at tømmeren han siger, ej, Daniel, kan du ikke lige komme og redde mig? Ja, så ved man lige, hvad man snakker om, ikke? Du er snart udlært. Hvad er du begyndt at tænke på din opgave til svendeprøven? Ja, lidt.
lidt. Jeg tænker lidt over det, når jeg er i skolen. Jeg begynder at tænke mere og mere over det, eftersom det kommer tættere på, ikke? Men så ja, nu skal jeg til at tage mig sammen jo, fordi nu er det lige ved at være svendeprøve, ikke? Hvad består svendeprøven af? Du har 4 moduler. Så til din svendeprøve, så skal du have dine 4 moduler med dig. Og det... Nej, undskyld. Du skal faktisk... Jo, du skal have alle 4 med. Ja, så kræver det, at du kan fortælle om de moduler, du har været på skolen. Og inddrage det. Og så skal du lave en problemformulering til din svendeprøve. Og så skal du løse den ud for en stand, ikke? Men i dag er en elektriker, han skal jo kunne rigtig, rigtig mange ting. Det er jo ikke bare lige at gå ud og sætte en pære op. I skal også kunne montere vandvarmer, og I skal kunne alt muligt med himmel og jord. Ja, der er det virkelig bygget på. Nu er der jo også lige kommet elbiler, ikke? Ja, det er også... Det har jeg også været ude at lave nogle gange nu, ikke? Jamen, det er alt muligt, og det jeg synes, der er så fedt som elektriker, det er, at der bliver bare mere og mere og mere arbejde. Altså, det stopper aldrig. Men Daniel, er det ikke nemmere, når man har grunduddannelsen? Er det så ikke nemmere og hurtigere at sætte sig ind i, hvordan en elbil fungerer? Jo, både og. Altså, du ved, hvordan det fungerer, ikke? Ja, jeg ved ikke helt, om man kan koble de to ting sammen, fordi at køre bil og at lave en bil, det er ikke helt det samme, men ja, man kender måske det tekniske omkring bilen, og du ved ja, lidt om, hvordan strømmen fungerer til den og sådan nogle ting der, ikke? Så...